Okay, hej med jer. Jamen, i dag skal vi se på noget, der er meget specielt. Det ligner to baller, og jeg hedder Børge Carsten. Og vi skal se på Benny, der tror han er stærk, men han er 67 år. Og her kommer han. Benny, kom så frem. Er du god til at løfte noget? Vi skal lige se ham løfte en ting. Han er vist stærk, hva'? Din gamle bæsse. Ja. En mursten. Wow. Hvad sker der? Tidsmanden klør. Hold da kæft. Bare lige tis. Benny, tis. Lad os komme ned og se hans tisklat. Jo, for helvede. Nej. Der er noget træ i vejen. Ja. Hvad fanden laver du? Nu skal jeg løfte den her gynge. Den der gynge? Nemt. Alle kan jo løfte den der sindssygt lille gynge. Og nu kommer vi højere. Hvor går han? Han er skudt. Nu prøver jeg den her. Så, prøv at se her. Nu skal man lige løfte sig selv op. Så prøv at se. Han står sgu da på benene. Okay, mere. Kan du så sige farvel, Benny? Så siger jeg alligevel. Han sagde for, så sagde jeg vel. Farvel!